Bruger du tid på, side efter side, at gennemse PDF-filer for at lede efter information, du har brug for? I denne tips og tricks video viser jeg dig, hvordan du scanner et tekstdokument på din A3 kopimaskine og gør det til en søgbar PDF-fil. Søgbar PDF-fil er en ekstra funktion og aktiveres med en licenskode, som du kan købe. Hvis kopimaskinen er gået i dvale, så vækker du den ved at trykke på energispareknappen. Placer tekstdokumentet med forsiden op i kopimaskinens dokumentfødder. Tryk på ikonen Scan. Tekstdokumentet er i dette eksempel tosidet. Standardindstillingen for denne kopimaskine er ensidet. Jeg viser dig nu, hvordan du indstiller kopimaskinen til at scanne tosidet. Tryk på ikonen Simplex Duplex. Tryk på knappen tosidet. Afslut dialogen ved at trykke på knappen med tjektegnet. Ikonet for Simplex Duplex viser nu tosidet. Tryk på ikonet Filtype. Tryk på knappen Detaljerede PDF-indstillinger. Tryk på knappen Søgbar PDF fra. Tryk på knappen Til. Tryk på knappen med det sprog, du ønsker at bruge. Dansk er forudindstillet som sprog. Afslut dialogen Søgbar PDF ved at trykke på knappen med tjektegnet. Afslut dialogen Detaljerede PDF-indstillinger ved at trykke på knappen med tjektegnet. Afslut dialogen Vælg filtype for dokumentet ved at trykke på knappen med tjektegnet. Vælg modtager i adressebogen. I dette eksempel vælger jeg Konrad Mikkelsen som modtager. Tryk på starttasten. Dialogen Originalscanning vises. Kopimaskinen scanner nu alle siderne og konverterer dokumentet til en søgbar PDF-fil. Når scanningen er afsluttet, viser det lille dokumentsymbol på skærmen, at filen sendes til den valgte mailadresse. Når symbolet forsvinder, er filen afsendt fra kopimaskinen. Gå nu tilbage til din PC og åbn indbakken i dit mailprogram. Her er indbakken i mailprogrammet, som i dette eksempel er Microsoft Outlook. Jeg viser dig nu, hvordan du gemmer filen på PC'ens skrivebord. Klik på mailen med den vedhæftede fil fra kopimaskinen. Klik på symbolet af den lille trekant på den vedhæftede fil. Vælg menupunktet Gem som i drop-down-menuen. Jeg vælger at omdøbe filen til Søgbar PDF og gemme den på skrivebordet. Afslut dialogen ved at klikke på knappen Gem. Filen er nu gemt på skrivebordet, og jeg minimerer Outlook, så skrivebordet bliver synligt. For at åbne PDF-filen, skal Adobe Acrobat Reader eller et lignende program være installeret på din PC. Åbn den søgbare PDF-fil ved at dobbeltklikke på den. Dokumentet er nu åbent i Adobe Acrobat Reader. Klik på menuen Rediger og under menuen Søg. Udfyld feltet Søg med det søgeord, du ønsker at bruge. Klik på knappen Næste eller Forrige for at søge frem eller tilbage i dokumentet efter forekomster af søgeordet. Du har også mulighed for en udvidet søgefunktion med flere søgekriterier. Klik på menuen Rediger og under menuen Avanceret søgning. Klik på Vis flere indstillinger. Her kan du blandt andet søge efter kun hele ord, ord med små og store bogstaver og i flere dokumenter samtidigt. Du kan finde mere hjælp til, hvordan den avancerede søgefunktion bruges på Adobes website. Husk at abonnere på denne YouTube-kanal. Så får du automatisk nye tips og tricks til, hvordan du bedst kan udnytte din kopimaskine. Husk også at like videoen. Tak fordi du kiggede med. Jeg håber, vi snart ses igen.